God formiddag. Hvor er det dejligt at se jer. I dag der snakker vi om troens skjold, som I nok har bemærket. Og jeg vil gerne lige starte med at læse igen, hvad det var, der stod i Efeserne 6, 16, der står der. Over alt skal I løfte troens skjold, hvormed I kan slukke den alle den ondes brændende pile. Der står også, at vi skal løfte troens skjold. Der står ikke bare, at vi skal samle det op og holde det på ryggen eller gå med det i hånden, men vi skal rent faktisk aktivt løfte det op. Vi skal bruge vores tro, vi skal styrke vores tro. Det kan vi blandt andet gøre ved at bede til Gud, bruge tid med ham, læse Guds ord, tilbede ham og bruge al den tid, vi kan med vores himmelske far. Jeg havde engang en kaktus, bare sådan en lille bitte en. Og dengang jeg fik den, der havde jeg lige fået en ny værelse, og den passede perfekt ind der. Og jeg sørgede selvfølgelig for at vande den og passe på den, som man nu skal med sådan en blomst eller plante. Og det gik rigtig godt. Der begyndte at komme små skud på, og den begyndte at vokse, og det så rigtig flot ud. Men så tiden gik, så glemte jeg indimellem lige at vande den, og det her indimellem, det blev til stort set hver gang. Den skulle vand. Så en dag, jeg kigger over på den, så er den fuldstændig udtørret. Der er ikke mere liv tilbage i den. Og jeg ved godt, at I tænker, at Camilla, det er en kaktus. En kaktus kan ikke dø. Men det kan jeg så fortælle jer. Det kan de godt. Kaktuser, de kan godt dø. Det har jeg erfaret. Min første punkt i dag, det er styrk din tro. For ligesom med planter, de har brug for vand for at vokse, så har vi også brug for vand til vores tro, for at den kan vokse. Vi bliver nødt til at forblive plantet i Guds ord. Blive i hans nærhed. Tale med ham, tilbede ham og bruge alt den tid, vi kan med vores himmelske far for at opbygge vores tro. Så når vi møder fristelser, udfordringer, svære valg og hvad alle de pile, som fjenden han skyder imod os, så kan vi stå imod. Vi kan løfte troens skjold og sige, det kommer ikke til at ryste mig. Det kommer ikke til at slå mig ud for min Gud. Han er så meget større end det. Lad os slå op i Hebræerbrevet 11, kapitel 1. Der står der. Tro er fast tillid til det, der håbes på. Og bevisning om det, der ikke ses. Så tro, det er altså en fast tillid til, at det vi håber på, det vil ske, selv når vi ikke kan se, det sker. Fordi vi håber ikke på ting, som vi allerede har. Hvis du helt vildt godt altid har kunne tænke dig en vildt lækker cykel, som du allerede har, så går du ikke og tror på, okay, jeg tror på, jeg får, for du ved allerede, at du har den. Det kræver ikke tro at tro, at du har den, for du ved allerede, at du har den. Tro, det kræver fast tillid til Gud. Tillid til, at han har os, og han griber os, når vi træder ud på troen. Mit andet punkt er at stå på Gud. Hvis vi læser i Daniels bog, der kan vi læse i kapitel 3, der kan vi læse om Shadrach, Meshach og Abednego, som var tre fyre, som valgte at sige, at de ikke ville tilbede den guldstatue, som kongen han havde sat op. Så derfor så vælger kong Nebukadnezar at sige, okay gutter, prøv lige at komme. Hvis I ikke tilbeder den her guldstatue, så kommer I i den flamme, i den brændende ovn. Fordi jeg vil have, at I tilbeder den her guldstøtte. Jeg vil gerne læse, hvad de svarede kongen i Daniel kapitel 3, vers 16-18. Shadrach, Meshach og Abednego svarede kongen. Nebukadnezar, vi behøver ikke svare dig. Kommer det dertil, så kan vores Gud, som vi dyrker, redde os. Han kan redde os ud af ovnen med flamme og ild og ud af din magt, kongen. Og selvom han ikke gør det, skal vi vide, kongen, at vi ikke vil dyrke din Gud, og at vi ikke vil tilbede den guldstøtte, du har opstillet. Shadrach, Meshach og Abednego, de valgte at stole på Gud med deres liv. De havde virkelig tro på, at Gud han ville redde dem. De valgte at træde ud på deres tro også. De valgte at sige, okay, Gud han siger, at der kun er én Gud, og det er ham, vi skal tilbede. Derfor så er det det, vi gør. Koste hvad det vil. Jeg læser i vers 18 igen, så siger de. Og selv om han ikke gør det, skal det vide, konge, at vi ikke vil dyrke din Gud, og at vi ikke vil tilbede den guldstøtte, du har opstillet. Og selvom han ikke gør det. De valgte at sige lige meget, om Gud redder os ud af den brændende ovn, eller han ikke gør, så det er ham, vi stoler på. Vi stoler på, at han gør det, der skal gøres.
Det var der den eneste mulighed, de så. De så ikke andre muligheder end at stole på Gud. Når vi står over for udfordringer, for fristelser, for svære valg, for frygt, for tvivl, for hvad der ellers kommer imod os, hvilke muligheder ser vi så? Hvem vælger vi at stole på? Og når Gud kalder os, hvad vælger vi så at svare ham? I Matteus evangeliet, der kan vi læse om Peter, hvor at Jesus, han kalder Peter ud til ham på vandet. Fordi Peter selv har sagt, Jesus, hvis det er dig, så kan han ud til dig til at gå på vandet i stormvejr. Når Gud og Jesus så vælger at kalde ham ud, så kan man godt forstå, hvis Peter, han havde valgt at trække lidt i land igen og være sådan, lige meget Jesus, det var bare en joke. Jeg behøver ikke komme ud og gå på vandet i stormvejr. Men det gjorde han ikke. Han valgte at træde ud. Han valgte at sige, at når Jesus kalder på mig, så vil jeg ikke gå glip af det. Jeg vil ikke gå glip af det, Jesus har, fordi det ser skræmmende ud. Så han valgte at stole på Gud. Han valgte at se, at den eneste mulighed, han havde, det var at stole på, hvad Jesus sagde. I vores liv, der vil vi komme til at møde alle de her udfordringer, svære valg og problemer. Men vi bliver nødt til at sætte os for, hvad vi gerne vil svare, hvordan vi vil møde det. Vil vi vælge at lytte til fjenden, til hans løgne, til tvivlen, til frygten, til usikkerheden? Eller vil vi vælge at stole på Gud og løfte troens skjold? Hvis vi vælger det sidste, så kan vi være sikre på, at Gud han er med os. Han har os, og han vil løfte os op, og han vil styrke os. Her til at slutte, vil jeg gerne læse fra Matteus kapitel 6, vers 33. Men søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Mit sidste punkt er, søg Gud. Når vi søger Gud først i vores liv, når vi sætter ham først, så har han lovet os i hans ord, at så vil han være med os. Så vil alt andet falde på plads. Vi behøver ikke at bekymre os for noget. Og Gud, han holder altid sine løfter. Der er så mange eksempler på, hvordan Gud han har holdt sine løfter gennem tiden. Så når han har lovet noget, så ændrer han ikke mening. Det er ikke sådan, at han lover noget den ene dag, og så den næste dag siger han, glem det. Nej, når han har lovet noget, så holder han det i tid og evighed. Jo mere vi styrker vores tro og bruger tid med ham, jo mere vi søger Gud, jo nemmere bliver det også at stole på ham. Jo mere vi lærer Gud at kende, jo nemmere bliver det at løfte troens skjold. For jo mere tillid har vi til Gud. Og når vi gør det, så vil vi også opleve, at han altid er der. At han altid kommer til hans perfekte tid, og han aldrig svigter os. Så lad os søge Gud først altid. Styrk vores tro på Gud og vores tillid til Gud. Så vi kan løfte troens skjold, selv når de brændende pile kommer. Amen. Amen.